Udover det straffespark, han har begået, som ikke blev dømt. Ox med en dejlig afslutning! Philip Ox starter med en scoring! Vild start. Ox får en vild start, de nu har fået på den her Superliga-sæson. OB med 4 sejre nu. Og hvad siger du? Ligger nummer 1? Kusk her med første indgreb. Han får den fornemt tilbage fra Andersen. Kusk på tværs. God mulighed. Pallesen! Oj, så er vi vidne til første Superliga-scoring. Ja, det er godt spillet igennem. Kusk kommer igennem. Og så Pallesen, der lige har forlænget sin kontrakt med mange år. Krydder lige det med første Superliga-scoring. Åh, det er en god mulighed her til Fossum. Han lægger den ind. Indskiftet Ivar Fossum. Endnu en gang målscore for AB. Lad os se en gang. Ja. Op i luften. Han går ind og står der, det her børsting. Det her, der kan jeg i hvert fald ikke nå at se et godt spark ind af Fossum. Det